Hej og velkommen til Kims Kemi om karbohydrater. Film 4 her handler om polysakkaridernes stivelse og cellulose. Stivelse først. Det er en blanding af amylose og amylopektin. Amylose er det enkleste. Det er kæder af tusindvis af glukosemolekyler bundet sammen med alfa-1-4-bindinger, ligesom i maltose. Amylopektin ligner, der er også masser af alfa-1-4-bindinger, men en gang imellem er der en forgrening. Og det kalder man en alfa-1-6-binding, fordi det øverste glukosemolekyle er alfa-glukose, og det CR2-1 binder sig til CR2-6 i glukosemolekylet nedenunder. Her er en model af et stivelsesmolekyle. Til venstre er der et glukosemolekyle, som er alfa-glukose. Der er en binding ned til oxygenbroen over til CR2-4 i naboglukosemolekylet. Det er også en alfa, en axial binding ned til oxygenbroen, og videre en ækvatorial binding over til det sidste glukosemolekyle. Det giver stivelsesmolekylet sådan en rundagtig buede facon. Det skyldes, at alle de knæk, der er på molekylet, som hidrører fra oxygenbroen, de peger i den samme retning, så de forstærker hinanden og giver det her cirkulære præg. Når der kommer rigtig mange af dem, så bliver cirklerne vredet ud til en spiral, så amylosemolekylet er en lang spiral, og amylopektin er forskellige lange spiraler, som er bundet sammen i forgreningspunkter. Det er i modsætning til cellulose, som ellers ligner stivelse på mange punkter. Det er stadigvæk tusindvis af glukosemolekyler bundet sammen i lange kæder. Det er stadigvæk karbonatom nummer 1 og 4, der er bundet sammen med en oxygenbro. Og det er ovenikøbet sådan, at karbonatom nummer 4, ligesom i stivelse, har en nedadgående binding til et oxygenatom, og den er ekvatorial. Forskellen ligger på CR2 nummer 1. I stivelse var CR2 nummer 1 i alfa-position med en lodret binding ned til et oxygenatom. Her er det en ekvatorial binding skråt op til et oxygenatom, for det er beta-glukose. Læg også mærke til, at glukoseringenes oxygenatom skiftevis vender den ene og den anden vej, og det er fordi ringene skiftevis drejer rundt. Her er en model af cellulose. Læg mærke til, at alle bindinger til oxygenbroen er ekvatoriale, altså de er skrå, og læg mærke til, at det røde oxygenatom i glukoseringene vender skiftevis den ene og den anden vej. Oxygenbroerne peger også skiftevis op og ned. Det, at oxygenbroerne skiftevis peger den ene og den anden vej, gør, at de knæk, der kommer på molekylet, parvist ophæver hinanden, så cellulosemolekylet bliver meget langt og relativt fladt. Det gør det også nemt at stable flere oven på hinanden til stærke mikrofibriller, der giver træ og bomuld og papir sin relativt høje styrke sammenlignet med krummen i et brød.